Vi er taget ud for at besøge multikunstneren Søren Lyngby. For et par uger siden blev han bedt om at lave et projekt til Børnekulturhuset, og han havde fra starten af flere gode idéer. Det ene var at lave noget med kårmasker. Det har jeg prøvet en gang før, og det var ikke nok, så jeg har egentlig lyst til at udfordre noget mere. For Søren Lyngby er arbejdet med masker fascinerende, mens hænderne tegner, borer og klipper for fantasien frit løb. Det er jo en sjov tanke med masker, ligesom den maskefilm, der var med Jim Carrey. At hvis der er en forbandelse over masken, man tager den på, så sker der noget med ens personlighed. For at få detaljerne frem i masken, går Søren Lyngby ud i haven. Her finder han det store værktøj frem, så han kan arbejde videre med masken. Den skal have noget mere karakter. Det varme vil gløde op, og hammerslagene vil virkelig give indtryk her i selve kobberpladen. Arbejdet med maskerne bliver ikke kun til glæde for børnene i Børnekulturhuset. Også deres forældre kan nyde resultatet. Så kan man bruge et lille hul her. Hængt nok hjemme hos mor. Det var den dag.